så er det sådan, når den først starter op, så er det vigtigt at holde det i gang. Ja, det skjønner jeg. Nu hører du begynder at sige noget. Ja, nu siger du ikke sandt, nu er det anderledes. Rigtigt tidspunkt. Ja. Fordi planterne er mye mere sårbare, når de kommer med de nye skuddene på våren, ja. Med de nye bladene. Hvis vi får ødelagt bladværket der, så der er det noe med fotosyntesen å gjøre, så dreper du av planten. Ja. Holder det for hele sesongen da? Eller? Ja, det vil det hjelpe for, i hvert fall for det aller meste af sæsonen. Okay. Det skal være overraskende, om ikke vi får en helt anden effekt, end det vi har nu. Okay. Så, men lad os nu for næste sæson, så kommer vi godt i gang med det tidligt og jobber systematisk med den. Ja. Veldig bra. Ja. For det er en ganske dyr investering, så den skal ikke stå stille. Den skal ut og jobbe hele tiden. Absolutt ikke. Den må være i virksomhet hele tiden. Og den er jo også enkel at betjene, så vi må ikke have nogen, du må ikke have højskoleuddannelse for at betjene den. Så jeg kan vi lege ind folk om. Er det spennende? Ja. Du kan ikke lov at komme opp igjen nå. Ja. Hvordan det kom ind på lapset. Ja, jeg ser det. Det var helt